Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til en ny serie, jeg vil starte på min kanal. Nu er jeg begyndt at spille lidt FIFA 16. Er det FIFA 16? Ja, det er FIFA 16, jeg kan ikke huske, hvad fucking FIFA det er, holy shit. FIFA 16 er det altså, vi skal spille, og jeg tænkte, okay, nu er jeg begyndt at spille lidt igen. Kunne det ikke være sjovt at lave en serie? Og jo, det kunne det faktisk godt. Og ikke nok med det, så tænkte jeg, det kunne faktisk være sjovt at lave sådan bare en ganske gammel Ultimate Team serie, hvor vi bare spiller en helvedes masse Ultimate Team, og bare laver alt muligt sjov og space, og jeg ved ikke hvad for helvede, ja for helvede, det lyder pisse godt. Så jeg tænker, fordi at nu hvis vi lige går ind på min Ultimate Team, som jeg har, det var det jeg lavede, Patos-serien på. Og ja, jeg har sådan stadig 5 episoder liggende fra Patos-serien, der er ikke blevet uploadet, og så, ja, så solgte jeg holdet, og så, ja, så nu, ja. Ja, så jeg tænkte, okay, vi starter en ny klub, vi sletter lortet. Og så og så skal vi lige indtaste en kode. Jeg ved godt, jeg har det her med glasset, brillerne, og man kan se skærmen i, lyset fra skærmen, det kan jeg sgu ikke gøre så meget ved, fordi at hvis jeg tager brillerne af, så kan jeg ikke se skærmen, og hvis jeg slukker for lyset på skærmen, så kan jeg ikke se skærmen. Så ja, det må I leve med. Lad os se vores starterhold her. Morales! Ham havde jeg faktisk et meget fedt hold med i FIFA 14, men det gav jo fuldstændig lige meget, for det er 5 år siden. Jeg har sprunget en hel masse matematikklasser over. Well, Morales, Sov og... Vi fik Suarez! Nej, lad være. Men han har fisk, den skilte, så meget cool. Og vi fik faktisk også Iwobi, som er spiller i Arsenal, som... Hvorfor sidder jeg og fortæller det? Det kan I jo se. Men... 77 pace, altså. Not bad. Okay, så jeg ved, at der er... Eller det ved jeg faktisk ikke. Man plejer at have det her med, at du har nogle træneropgaver i starten, der giver dig nogle, der giver dig en pakke. Er det ikke sådan, det er? Lige præcis. 0 ud af 18. Lad os bare starte med at lave nogle af dem, så. Lad os skifte klubnavn. Hvad fanden skal vi hedde? Ved I hvad? Det tror jeg, jeg venter med det her. Og så skriver I, jer, der ser videoen, så skriver I navne nede i kommentarfeltet, hvad I synes klubben skal hedde, og så kan jeg kalde den det. Og så må vi se, hvad det bliver til, så må vi se, hvad der... Ja, så vælger jeg bare det sjoveste navn, eller hvad der har flest likes, eller hvad fanden... I skriver bare en hel masse fucking kommentarer, så ser vi, hvad der sker. Hent en lånspiller. Hvem havde vi nu? Jeg tror faktisk, vi tager Higuain. Havde vi ikke Suarez på vores hold? Eller, ja, det havde vi, men var han ikke argentiner? Det var han faktisk. Så tror jeg, vi tager Higuain. Fordi... Jeg ved selvfølgelig godt, at Alexis Sanchez er bedre, men Higuain er en angriber, og det har vi mere brug for nu her, plus ham har vi 2 kampe mere, så det er lidt bedre. Så ja, lad os gøre det. Det var 1 ud af 18. Okay, så kommer der en hel masse med, at vi skal bruge et fitnesskort og så videre, og jeg tænker, ja, vi skal skifte alt det her. Jeg tænker, at det vi gør med alle dem her, det er, at vi køber en pakke, på det er bare sådan 400 coins bronzepakke, og så bruger vi bare alle dem, der er der i, til at klare alle dem her. Så det skulle være meget fint. Udover det, oprette en ny trup, ja. Ja, lad os gøre det. Lad os kalde den, ja, XD. Hvad? Nå, kan man ikke? Nå, XD. Tilføj en konceptspiller. Okay. Okay, konceptspillere. Så tænker jeg, at det skal være sådan noget med en spiller, som vi sådan, ikke sådan dyr spiller, men sådan en spiller, vi nemt kan få råd til nu, vi ikke har så mange penge. Ja, det ser sgu meget fornuftigt ud. Del en trup med 100 i holderen. Nej. Det vil sige, vi kan faktisk ikke klare resten sådan lige nu, så det må vi tage til den tid. Nu skal vi egentlig bare sætte et ordentligt hold med de spillere, vi har. Så 85 kemi, det er faktisk ikke særlig dårligt. Så ja, lad os bare hoppe direkte ind i en kamp. Oh shit. Well. Det her er vores første modstander i Division 10. PA matchmaking. Så er det Suarez for helvede. Kom så, Suarez. Ja, det er fint det der. Higuain, videre ud tid. Til Kinelli. Og hvor det vildt det der. Så der er med. En over. Til. Naltos. Hvor det egentlig vildt lavet af Kinelli derude på højre kanten. Bum. Lige ind til Suarez. Stille og roligt. Selvom den er med kassen. Den med kast. Så er den med hovedet. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Vi har den igen. Til Clark. Videre til Davis. Ui, Suarez. Offside.
Offside. Okay. Det var lidt pudsigt bare for at lade kamp, men han blev disconnected. Og jeg får selvfølgelig ikke nogen sejr for det. Jeg hader, når sådan noget sker. Var det egentlig klamt, at Higuain bruger en kontrakt på det? Det var da røvtræls. Lad os se, hvordan matchmaking er den her gang. Okay. Offside. Dommer! Var det ikke offside der? Og hvorfor skød den der, den fucking idiot? Godt det der. Ja. Oh my god. Godt brudt. Higuain i dybden til Suarez. Hvor har vi Higuain? Dribler lige med en i stedet for. Sæt af. Hvad laver han? Åh, fuck's sake. Sådan der. Godt brudt. Ja. Higuain. Higuain i dybden. Higuain. Så skal den være der. Læst. Den var også læst. Den. Shit, det er... jeg vil godt tage. Kan dreje mig med frisparket. Oh my fucking god. Jeg er ikke uheldig. Well, 0-0 her. Ikke dårligt. Suarez, indlæg. Ja. Higuain, udenom der. Ud på kanten til Pinato. Videre til Higuain. Skud! Hvordan reddede han den der? Holy fucking shit. Higuain! Den kunne være vejens fejl! Higuain! Higuain! Din fucking legende. Hvordan fuck kom den igennem til ham? Oh my god. Well. Stille og roligt afslut, du kan gøre. 1-0 til os. I'll take it. Mhm. Hvad fuck laver jeg? Well. Endnu et rage quit. Det her var i hvert fald 100% rage quit. Hold da kæft, han var egentlig dårlig. Og han havde fuld kemihold og alt muligt shit. Well, easy sejr til os. I'll take it. Så det var 4 ud af 18 opgaver klaret. Så hvor mange coins har vi nu? 600. Så det vil sige, at vi kan faktisk købe en bronzepakke, som jeg snakkede om, vi kunne gøre. Så lad os gøre det. Hvad får vi i denne pakke? Legion Nam. Nam Nam. Sikke en pakke. Så. Det var 8 ud af 18. Så er vi næsten halvvejs. Bum bum, så fik vi altså afsluttet første episode her med en sejr, hvilket var meget fint, så yes. Jeg ved ikke om det her bliver en fast serie eller sådan noget. Jeg synes bare, det kunne være sjovt at lave, så hvis det er noget, I synes, der er cool, noget, I synes, jeg skal lave til en fast serie, så må jeg meget gerne give et like, så vil jeg selvfølgelig meget gerne fortsætte med det, hvis det er noget, I gerne gider at se. Og hvis det er noget, jeg fortsætter med at lave, så må I meget gerne komme med sådan, hvad kan man sige, suggestions, altså forslag ned i kommentaren for eksempel. Altså, skal vi bygge videre på noget italiensk hold, eller skal vi prøve at bygge lidt på det samarbejde, vi har heroppe mellem Suarez og Higuain? Eller skal vi måske prøve et helt andet hold? Skal vi prøve en ny formation? Hvad for nogle trøjer, logo skal vi have? Kom med alle jeres, forslag ned i kommentarerne, og så vil jeg se på det til næste episode i hvert fald. Men ja, ellers for nu, så er der ikke så meget andet at sige end at tusind tak for det, som alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe til mere. Og vi ses.